Altså i mit hoved, så er det en madras, som hjælper både patienten og medarbejderen. Og hvis ikke man bruger det, så synes jeg egentlig, at det er for ringe. Fordi forebygge alle de der arbejdsskader, der er ved medarbejderne, og gøre livet lidt lettere for patienten. Hvorfor ikke gøre det? Jo, jeg hedder Ellen Laursen. Jeg har været indlagt siden 9.7. på Esbjerg sygehus, hvor jeg blev indlagt med betændelse i det ene ben, hvor jeg fik stafylokokker og nogle andre kokker, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Og det endte med, at det gik i blodet, inden jeg kom på sygehus. Og da jeg kom på sygehus, kunne jeg ingenting. Mine ben kunne ikke bære mig. Så der var mit immunforsvar gik i gang med bare at overleve. Jeg havde rigtig meget ondt alle vegne. Både i min hofte og ryg, som jeg var vant til, men bare meget værre. Men jeg havde ondt alle vegne. Og det der var problemet, det var, fordi jeg havde også tynd afføring, så jeg skulle rigtig vaskes rigtig tit for neden. Og det var virkelig op ad bakke, når jeg skulle vendes rundt der, fordi jeg kunne ikke noget selv, og hver gang der var nogen, der gjorde noget, så havde rørt ved mig, så havde jeg ondt. Og så var det jo på den afdeling, jeg kom op på, hvor de virkelig var på den, fordi de vidste virkelig ikke, hvordan de skulle tage fat på mig. Når jeg ikke selv kunne, så var de jo nødt til at have ved mig for at få mig vendt, så jeg kunne blive vasket ordentligt. Og så var der en, der kendte en i en anden afdeling, der vidste, at de havde en eller anden madras, man kunne bruge, som var nem at vende. Og jeg tænkte, det lyder da spændende. Hvis det gør mindre ondt, så kan det kun blive bedre. Og den fandt jeg, og spurgte jo selvfølgelig, om jeg ville prøve den, og det sagde jeg ja til, fordi hvis det var bedre, så kunne det da ikke blive værre i hvert fald. Og det hjalp med det samme, på at de kunne vende og dreje mig faktisk. Så det synes jeg var fedt. Også en fornemmelse af, at der var sådan en madras, der kunne pumpes op. Og når jeg lå på den, så var det var på det eneste tidspunkt, jeg kunne sige, at jeg næsten var smertefri. Og det var jo fedt at opleve det. Jeg bad nogle gange om at blive pumpet op, så kan jeg ikke lige blive pumpet op, sådan at jeg kan lige blive smertefri i et øjeblik. Og det var rigtig godt. Så også at man kunne blive vendt rundt, og jeg faldt også meget ned i seng i fodenden. Og for at ikke der var nogen, der skulle få dårlig ryg og arm og sådan noget, så oplevede jeg jo også, at en mand kunne kyle mig tilbage i sengen igen med den madras. Troen på, at man måske kunne på et tidspunkt undgå smerter, den fik jeg også der, faktisk. Så det var en vidundermadras. Altså nu har jeg jo altid været en pige, der har vejet alt for meget. Så jeg har altid været vant til at sige, at der er ikke nogen, der skal hjælpe mig, fordi at jeg vil ikke have, at de kommer til skade ved at tage i mig, eller et eller andet for ondt i ryggen eller arm, eller hvad det nu kan være. Så det har altid været vigtigt for mig. Så det var også sådan, selvom jeg havde det skidt, så var det også sådan noget, der sad herinde i mit hoved. At der var i hvert fald ikke nogen, der skulle få dårlig ryg og arme på grund af mig. Så var der et hjælpemiddel, man kunne sige, at det hjalp faktisk begge parter. Det var jo en fed oplevelse. I hvert fald oplevede jeg, at det var en bedring, og at tingene blev lettere. Og at det faktisk blev nemmere selv at hjælpe til os, fordi man ikke havde så ondt. Så kunne man også lige pludselig selv hjælpe lidt mere til. Når jeg skulle til nogle undersøgelser i MR-scanning, eller hvad jeg nu var, hvor jeg så kunne sige, at man ligger faktisk på den der Hoover-mat. Om de kendte den? Ja, det gjorde de. Ligger du på den? Ja, det gør jeg. Så finder vi lige en pump, så vi kan få det brugt, fordi det er meget nemmere. Så det er også nemmere for mig, for det gør ikke ondt, når I flytter. Altså jeg vil sige 8. Når jeg lå på madrassen og blev luftet, så var den nede på et par stykker. Og så kunne jeg selvfølgelig godt, når den blev drejet lidt rundt, så kunne jeg godt mærke lidt mere smerter, end når jeg bare lå. Selvfølgelig kunne jeg det. Men i forhold til, når jeg ikke havde den, og de vendte mig, det var mega meget forskel.